Havde I ikke noget kørende på et tidspunkt? Nej, det havde vi ikke. Og var der ikke noget med Hotel Østerport? Jo, du, men det var en fejltagelse. Nej. Ved du hvad, jeg ville allerhelst slippe for at skulle forholde mig til ham lige nu. Det kan jeg godt sige. Vicky, du behøver du altid forholde dig. Kunne du ikke prøve at nyde det? Få dig lidt, Lidt hvad? You know. Ja, det er vist mere din afdeling, det. Hej, Finn. Hej. Hvad har I hørt den med Peter? Ja, det er en skidegod idé, ikke? Ja. Hvad, er det måske noget, du har aktier i? Mig? Ja, det er da Birkes forslag. Nej, jeg høres først om det her til morgen. Hvis vi skal tale lidt nøgtern, så må jeg da give far ret i, at der ikke er så frygtelig mange andre kandidater. Men der er der ikke. Ja, René, ikke? René? Helt ærligt, jeg vil godt se dig for ham til at stille op til bestyrelse. Ja, vent og se. Vil det sige, at du stiller op? Nej. Ja, René, jeg kan sgu ikke skaffe de der dage nu. De er rest over dig. Prøv lige at se, hvor flade de er, mand. Jeg bliver sgu da knaldet i en 77'er. Sorry. Fedt fik de sidste fire i går. Fedt. Hvad så? Har vi en aftale, stiller dig? Du gør ej. Kom nu, René. Jo, hvis du stikker mig dine fire nye dæk. Okay, vi ses. Klap nu lige hesten, ikke? Jeg skaffer nogle andre. Til i dag? Ja. Samme mærke? Ja, ja. Så stiller du også op, ikke? Jo, selvfølgelig. Tillykke med valget, Løbet. Tak. Ja, nu kommer vi jo nok til at se en hel del til hinanden. Ja, det bliver nok lidt svært at undgå det. Ja. Jeg håber ikke, at det bliver et problem. Nej. Nice. Kun hyggeligt. Jeg har faktisk tænkt på, om ikke jeg skylder dig en undskyldning. Hvad? Jeg kunne ikke lade dig gå i fred, vel? Altså... Jo. Ja, bagefter kan man jo se, hvor komisk det er. Jeg ved ikke... Vi var begge to lige blevet alene, og... Ja, det var vel det. Men heldigvis var du jo klog nok til at sige nej. Ja. Jamen, vi ses i morgen. Ha' det godt. Hej. Hej. Nå, man skulle måske lige høre, hvornår han skulle booke et hotelværelse. Nej, det har vi aftalt. Vi stod bare lige og snakkede om, hvad jeg skal på. Skal jeg jo ikke huske for René at sige tak? For hvad? Noget med nogle dæk. Ej, for satan, mand.